fået pladsen, og lige om lidt tror jeg, vi alle sammen cykler afsted hele vejen rundt i København, og så ender vi inde ved Christiansborg. I hele verden, der bliver brugt biobrændsel som benzin til alle biler. Altså bare som brændstof. Bare som brændstof. Og det bliver produceret af, altså det skal se ud som om, at det er noget sundt og noget godt. Ja. De prøver på at gøre det miljøvenligt og sådan noget, eller det er det, som der har været deres mål. Men det er overhovedet ikke miljøvenligt, fordi at de bruger mad. Hvorfor er vi her? Det er fordi, at man i Tanzania dyrker mad, majs, som man putter i bilerne, i stedet for at putte det i maverne. I dag cykler vi for Tour de Future, vi cykler for verdens fremtid. Vi cykler fordi der er nogle afrikanere og fattige folk i hele verden, der har stjålet deres land, for at vi kan avle overforbrug i Danmark og resten af den vestlige verden. Vi cykler fordi de stjæler deres mad og deres land og laver det op til benzin, så de kan køre rundt i vores store biler. Og det er ikke i orden. Det er ikke i orden at lade som om, at noget er grøn energi, når det ikke er grøn energi. Cykler faktisk for at putte tanken ind i hovedet på dem, der bestemmer, så de kan sige til dem, der bestemmer over dem, der bestemmer, at de ikke skal bestemme, at der skal fyres op under det der madbenzin, som de begynder at interessere sig for. Og det er ikke god stil. Jeg synes faktisk, det er god stil, men det er ikke god stil. Og hvis man spørger nogen af de 870 millioner sultne mennesker, eller de mange jordløse bønder ude i verden, så tror jeg også, at de vil anbefale, at man putter mad ned i mavesækken i stedet for benzintanken. Vi skal have det længere nedad. Træk i den, træk i den. Skulle være her på Christiansborg, hvor vi skal give alle underskrifterne til politikerne, at vi er imod madbenzin. Højere! Så de kan høre det! Igen! Stop madbenzin! This is the final stage of the Tour de Future campaign. The main focus of the Tour de Future campaign is to promote food for the people, because we know that and everyone believes that it's a fundamental right for every human being to survive. So human being cannot survive without life or without having a food. That's why we are campaigning the food or the corn, which you can see around here, the corn like that one, is for the people to eat in the stomach, not for the car. Because most of the European countries have been promoting food corn for the car, which you think is not a good idea. Everyone deserves life, everyone deserves to live. Going home, I'll take a message with me that you have stood with us on the war against land grabbing and biofuels. Thank you so much, and thank you so much, and thank you again.